Mio blev nu sat op på Folketeatret. Vi var med, da plakaten skulle fotograferes. Vi skal jo også lige i kostyme. I ridderkostyme. Mio, min Mio blev udgivet første gang i 1954 og er en smuk fortælling om, hvordan eventyret kan vokse ud af dyb ensomhed. Jeg tror ikke, der er nogen børn, som ikke kender Astrid Lindgrens bøger. Hører der også noget med, de mistede alle deres penge? Jo. De har spillet på nogle pyramider. Pyramider? I Las Vegas. Frank Sinatra, du ved. Frank hvem? Gud, er det rigtigt? I, hvad det hedder, Las Vegas? Mhm. Og der er vist noget med, at den ene har en affære med Frank Hvam. Hvem? Hvam? Hvem Hvam? Frank Hvam? Ja, det ved jeg sgu godt, men hvem har en affære med Hvam? Kasper Christensen. Kasper Christensen. God, det er ham, der laver dronningen, ikke? Ja. Men han er vist også sådan lidt... har jeg læst. Når jeg kommer hjem, så har jeg ham til at holde på. Står han med holder på, og jeg spiser fisken rå. Jeg synes, at det er rigtig langt hen ad vejen af en komedie, men det er også en tragedie. Det var den sang. Det var den sang. Men det er jo nok sådan en tragedie, fordi tiden går. Det er et stykke, der handler meget om tid, og hvad det gør vi os alle sammen. Ikke? Stephen Sondheim er mesteren blandt musicalkomponister og har skrevet utallige hits. Det, man har gjort her, det er, at man har taget en lang række af hans allerbedste numre og kædet sammen, så de danner en historie. Det, der for mig er rigtig sjovt, først og fremmest fordi jeg efterhånden ved at blive så elgammel, det er, at det lykkedes os at føre Preben Christensen og Betsy Glosted sammen på en scene. Jeg har gjort det tidligere i Odense, hvor de spillede også Sondheim, Sweeney Todd, fantastisk musical. Men det sjove ved det gimmick er, at de faktisk er uddannet sammen på Aarhus Teater og har spillet et hav af musicalroller netop der. Jag pratar många språk alltså. Ja, vad kan jag säga Roland? Seritan. Ja. Seritan. Ja. Ja, det är Betty Glosted, ja. Jeg hedder Pelle Emil Hepsgaard, og jeg skal i dag forvandles til Jean de France, som spiller her på Folketeatret, og som skal på turné, og du skal komme og se det. En gammel knak, som er imod alt nyt. Ja, så er du blevet lukket der. Han havde sådan en underbid. Den unge danske dramatiker Line Mørkeby har nyoversat Holberg og sammen med instruktør Frederik Guldbrandsen bearbejdet den gamle komedie, så Folketeatret fortsætter linjen, senest oplevet i Den Stundesløse, men nænsomt at oversætte de gamle komedier til et sprog, der vækker genklang hos et moderne publikum. Skal du være her nu, eller hvad? Ja, jeg skal lige snakke med Stig. Vi har bare lige en halv time nu. Det tager ikke så lang tid, Bjørn. Det er bare lige... Okay. Godt. Nå, jeg kommer op om en halv time. Ja. Det er fordi, at jeg tænkte på Sugar, ikke? Ja. Er alle rollerne, de er besat i den, eller hvad? Ja, jeg tror ikke, der er nogen roller tilbage. Nej, der er altid, altså, hvornår er det premiere? Den 13. september. Der kan du høre. Det kan man sagtens nå. Prøv at flytte den her. Tør du lade være at tage min hånd og glemme alt om tid og sted? Er det så svært? Hørte du det? Svært? Ja, det er moderne. Ja. Sugar, det er jo svømmemusik, så... Ja. Eller, det er jo bare for... Det er jo kun for, at du kunne høre min stemme, hvor meget den kan. Ja. Jo.